godt. Vi tager lige et til. Nej, hvor eksemplarisk. Det var meget.
Er det så... Ja, det er noget fra jer. Godnatsang. Godnatsang. Ja. Sikke mange fine gaver, hva'? Ja, det er så fint. Det er så fint. Nej, jeg tror ikke, hun kommer til at tage sutflasken der. Det tror jeg også ikke, hun gør. Ja, ja, men det er sådan lidt også i forhold til Anna. Da Anna var den største, da den alder, der var hun også meget mere stor og grov. Nej, det kan man ikke. Nå, det er et lille øre der, ja. Ja. Han ligger der på maven. Ja, det er ikke på maven, ja. Det er ikke marcipan, det er sådan noget sugarcase. Nå. Man kan købe i alle mulige forskellige farver, man kan også lave det selv. Ja, stykkerne er jo sådan. Jamen, det er jo ikke til at lave det mindre, altså. Nej. Vel? Jeg synes ikke, de er skærm, så... Godt. Ja, der er en plade under. Godt, det mig ikke skulle gøre, for så tror jeg, at den blev helt flænset i stykker. Det gør det her også. Så starter jeg lige med at skære maven i stykker. Og nu fik jeg da taget hul på, om ikke andet. Ja, det er så god i byen. Ja, jo, der er jo kun en mælling. Ja.